Hej alle sammen, og velkommen til Nusin i hånd. I den her video, der gennemgår jeg eksemplet 2013 reeksamen. Det er opgave 2, som handler om optimering. Første opgave, der har vi fået givet en funktion f af x, y, og så skal vi bestemme de partielle afledte. Og det er jo egentlig bare at gå i gang med at differentiere først med hensyn til x, og så med hensyn til y. Eller omvendt, hvis man har lyst til det. Hvad vi først skal se, når folk besøg, det er, at vi får det x led her differentieret, så vi får y tilbage, som vi tænker på som en konstant. Og så får vi plus 2xy. Hvis vi så afleder dem hensyn til y, så holder vi x konstant. Så får vi det første led, eksponenten nede foran. Så x er en konstant, den der vil stå. Og så trækker vi 1 fra eksponenten. Og på den anden side, der får vi x i anden. Y differentieret giver 1, og x i anden er en konstant. Så har vi det partielle afledt. I delopgave 2, der skal vi vise, at vores funktion f har et stationært punkt, og så skal vi vise, at det er taget punkt. Og når vi skal finde stationære punkter, så er det, at vi tager de partielle afledte og sætter lige med 0. Og jeg har lige skrevet de partielle afledte op en gang til her. De partielle afledte, kan det? Dem sætter vi lige 0, og i den øverste heroppe, der kan vi se, at vi har noget y i anden og noget y, og så har vi noget x, så vi isolerer x. Måden vi gør det på, det er ved først at trække y over på den anden side, og så dividere igennem med 2y. Så vi får x her, så trækker y i anden over på den anden side, og så dividerer vi med 2y. Og hvad vi får ud af det, det bliver så det vi her tager i anden tegnet her, eller eksponenten her, så vi får minus y halve. Så hernede, der kan vi jo sætte vores y halve ind, som vi lige har fundet. Så lad os lige gøre det i stedet. I vores punkt her, der skriver vi så minus y halve i stedet for x. Og så selvfølgelig kommer y igen. Og så var det jo, at vi havde et total her, og så på x's plads, der skulle vi skrive minus y halve, og så fik vi et y mere. Og heroverfra, der fik vi et x i anden, så vi får et minus y halve i anden. Og så er det egentlig bare, at vi skal finde ud af, hvad y er, men her kan vi bruge nulreglen og se, at det her led her, det bliver altid positivt for alle y større end eller mindre end 0, men lige præcis for 0, der bliver det her led 0, og her der får vi også 0. Hvis vi ganger det y-led her ind på, så får vi også y i anden. Så det eneste stationære punkt, vi kan have, det bliver når y er i 0. Så skal vi bare gå op og se, om det giver flere x-værdier. Så hvis vi sætter vores y lige med 0 ind på vores x's plads herop, så får vi også x til at være 0. Så fordi jeg skal det her ud, så vi får lidt plads, så kan vi sige, at df slår op, siger, at vores y er lige med 0, så medfører det, at vores x bliver lige med 0. Og det vil sige, at vores stationære punkt, det bliver punktet x, y, er lige med 0,0. Og så er spørgsmålet så, om det her punkt her, det er et maksimumspunkt, et minimumspunkt eller et sadelpunkt. Og hvis vi skal tænke over, hvordan vores funktion ser ud, så her kunne man godt anvende hessematrisen, ikke? Men hvis vi skal tænke over, hvordan det her det ser ud, så kan vi sige, at vores funktion herop, der får vi, at vi har vores f, og hvad vi mere skal tænke over, det er, hvad blev vores y. Og i lige præcis vores stationære punkt her, der kan vi se, at x og y det bliver lige med hinanden. Så vi kan sætte x ind på y's plads, og hvis vi gør det, så får vi x gange x i anden, det giver x i tredje, plus x i anden gange x, det giver også x i tredje, som er lige med 2x i tredje.
Og x i tredje er jo en funktion, der kører ind mod 0, og så kører den op igen, så man ser noget i stil med sådan her ud. Hvor lige præcis i 0, der har den en vendetangent, men så kører den op en gang til. Så her har vi faktisk vist, at vores punkt 0,0 er et stationært punkt, men at det også er et sadelpunkt. I delopgave 3, der skal vi bestemme værdimængden for vores funktion f. Og vores værdimængde, det er jo et spørgsmål om, hvor stor en værdi af f kan få, og hvor lille en værdi af f kan få. Og hvad vi havde før, det var, at vi kunne se vores funktion f, som f af x, x, som så gav 2x i tredje. Og her kan vi se, at hvis x den går mod minus uendelig, så går f mod minus uendelig. Så det skriver vi sådan her. Så f går mod minus uendelig, hvis x går mod minus uendelig. Og f er x, x, som blev lige med 2x tredje, går mod uendelig, hvis x går mod uendelig. Og det var igen fordi, at vi havde den her funktion, der så noget i stil med sådan her ud. Så det vil sige, at vi kan komme uendelig langt ned, og vi kan komme uendelig højt op. Så vores værdimængde er af f bliver lige med minus uendelig til uendelig. Og det var det. Tak for den her gang.